Så fik I lige spillet pokalfinale mod Viborg HK, og du blev kåret til pokalfighter. Hvordan føltes det at blive pokalfighter og så tabe samtidig? Ja, men det er så lidt en mærkelig følelse, fordi at man bliver rigtig glad, når man har spillet en god kamp. Men jeg hader at tabe, og jeg hader at blive nummer to. Det er det værste. Ja. Det er første finale i Team Esbjerg. I har set historisk frem til det. Lidt op til forventningerne. Helt sikkert. Jeg synes, rammen var så helt genial. Altså, der var masser af tilbud med fra Esbjerg, så man kunne næsten ikke bede om en bedre finale, synes jeg. Og der var spænding i kampen og gode ting, så jeg synes, det var en rigtig god finale. I får en helt forfærdelig start og kom bagud, tror jeg, 1-6. Ja. Hvad sagde I i timeouten? Jamen, lige nu kan jeg ikke helt huske, hvad der blev sagt, for der er sket så meget, men det var en forfærdelig start, og vi bruger så mange kræfter på at komme tilbage igen, så det er jo noget, vi skal hjem og arbejde på, for det gør det i resten af kampen, der kommer så dårligt til start, så det skal helst ikke blive en vane. Men I får til gengæld sluttet rigtig flot af, må man sige. Ja, altså jeg synes, vi er nogle vinder i dag, selvom det bliver nogle to, fordi folk de fighter, og de kæmper, og vi kommer så godt tilbage, så det er bare skoldeligt. Hvad er det, der bliver? Jamen jeg synes, i anden halvleg, der er vi virkelig uheldige. Vi har et par stolpeskud, som de løber kontra på. Og der kan vi ikke nå hjem. Altså der er vi flade for kraft, hvor hvis man har sådan en dag, hvor den lige går stolpe ind i stedet for, så tror jeg, det havde været forfordring. Så selvom vi bliver nummer to? Altså jeg synes, vi spiller en god finale der. Det er det, vi skal. Når man skal tænke tilbage på den, så synes jeg, vi skal tænke tilbage på en god finale. Selvom vi bliver nummer to. Tak.